Early paper. I'm that body. Hey, I'm that body. Jeg ramte dig. Gerne tage den sammen. Jeg gerne tage den sammen, jeg ramte dig, der stod. Det er bare, fordi når man er så tæt på, så tænker jeg, at man kan mærke. Men det er ordentligt. Ja, det er også det. Så kan vi blive derude sammen. Og jeg ramte dig herop. Jeg har ikke mærket noget. Bare spil videre, hvis det er. Nej, det er fint.